kører vi til Lotte Bettini Terre med nu selvfølgelig. Og sørger for at blive indkvarteret på hotellet, få nøgler og så videre. Køretiden dertil, det er omkring 30-35 minutter. Kom længere, går til højre, og så bare følger vejen op, så kommer I lige op til den, der hedder Piazza Popolo, som er, hvad skal man sige, hovedtorv, og det er den vej, alle går på. Og så, når I er op ved kirken, det er sådan en moderne kirke, kommer I også op i morgen og går rundt forbi. Men så kommer I hen til Via Alverdi, og der kan I dreje til højre. I kan tydeligt se, for det er det, alle folk går, og der er mange mennesker. Ja, så når folk har spist, så skal de ud og ses. Så det skal vi jo selvfølgelig også, eller I, hvis I vil. Jeg ved, hvor mange af jer, der vil med deroppe. Jeg går ud fra de fleste.
vil, men I har jo også mulighed for at gøre det på egen hånd en anden dag, hvis det passer lidt bedre. Eller gøre det en gang til, som der jo også er mange, der vælger at gøre. Det tager cirka 10 minutter at køre op med de her vogne, og der er fantastisk udsigt deroppe og en by tilbage fra middelalderens tid. Og der har I så tid på egen hånd. Der bor jeg lige og med op til kirken. Der er sådan en lille kirke om på enden af torvet. Og der går jeg lige op med dem, der er indtrykt. Der er sådan en ret stejl stigning op til, så man kan mærke sin læg. Men der er også udsigt selvfølgelig deroppe i det område, og i det gamle, der er sådan en borgruin også. Og der har I så mulighed for at gå ind i kirken og se sådan en gammel landskirke. Og der er blandt andet også en af sideskibene, der er der en lille slags museum og med forskellige udstillinger. Og der er blandt andet også kraniet af den hellige Santa Barbara. Hvad skal man sige, de helgene, som man har hernede, og skytshelgene, man har, jamen der har man også sådan, hvad skal man sige, de efterladenskaber, man har kunne finde af dem, så det er rigtigt. Det står nok altid i den udbidse, men det er der. Men som sagt, så har jeg tid på egen hånd op, og det passer. Det er også derfor, det er kl. 10 i går nu her, og ikke kl. 9. Det vil være helt naturligt at spise frokost deroppe. Der er dejlige restauranter deroppe. Men hele torvet er et stort restaurant, kan man sige, med forskellige muligheder. Og afhængig af, om man vil sidde i solen eller ej, solen eller skyggesiden, det er sådan lidt forskelligt. Og så får I jo en billet, som I så, når I kører op, og den hæmmer I selvfølgelig, så I skal ned også, og så viser I, så kan I køre ned fra egen hånd. De kører hver halve time, dog ikke 13.30 og 14.30. Nej, jeg skal lige finde ud af, vi har det stående et eller andet sted. Er det 13.30? 13.30 til 14.30. Det finder vi ud af, når vi kommer op i hvert fald. Jeg har også stående i nogle af de det skal vi nok finde ud af. Der holder de siesta, som man jo gør hernede. Det gør de typisk mellem 13 og 16 hernede i butikkerne her. På tirsdag, der er det jo så Firenze.
meget. Synes du det? Ja, det er i hvert fald meget højt op. Ja. Ja, jeg ved ikke, hvor højt op i hvert fald. Jeg kunne høre det, men jeg kunne mærke det. Kunne du det? Ja. Buongiorno! Le più bel sogno ci sei solamente Buongiorno! You speak English? Yes. Just the people that speak English can see my work. Because the other won't go. Why? You want to see my work one moment? Yes. There is my heart here. That is in Marina di Pisa, where I have the river Arno on the sea. It's one beautiful place. That is in Vinci, where was born Leonardo da Vinci. My uncle. And I painting on wood with oil, and this frame is different because I color. There is a beautiful wall. In winter, I prepare for the summer. If you like to see this little one moment, this little is the same of this, just the painting. But important is the light. I can change. But I can take it out on the frame. So, just for you, I say 20. Centrale questa sera è la Sibyl, che è la nostra cantante. Che altro ci canterai? Bill Bailey canterà il prossimo brano. Bill Bailey, next song. Torna a casa, come back home, Bill Bailey. Please, per favore, Bill Bailey, torna a casa da me, Dai.
Hvis I prøver at kigge over til venstre, så ser I de figurer, der er zoologisk haven af. Thank you.
Går den vej, går op her, kommer jeg op til domkirken, ligger lige til venstre her. Og rådhustårnet heroppe, der er en gang lige til venstre her også. Hvis I vil op til, til Borgruinen og Vinmuseet, så går I op her, og så følge vejen, som skrot op til venstre. Der er skilte, der viser op til os. Det er ikke større, man kan ikke fare bil, det er ikke svært at lade sig gøre. Jeg har ikke oplevet, at hun gør endnu. Hvor kan man se tårnet? Her. 1, 2, 5, 6, 7, 8. Nej, jo, det er det jo også.